Her så går vi lidt rundt i Aarhus i byen og ser efter damer. I hvad er det McDonald's stod? Rundt i maven. Efter vi har spist helt, men så har vi stadig lidt sjov. Jeg tror, det kunne jeg godt for mig lige. Ja, smil. Hvad vil du sige til damerne derude? Hvem er den? Sig til de der mennesker, der ikke kan finde ud af at skrue pige, hvad de skal lave. Hvad, I skal bare ud og sige de der blondiner. Kom her, de ligger blondine. Og hvis de ikke vinder, ikke også, så bare sige fucking noget slut med dig. De ringer til mig og siger til mig, skal jeg være Tupac? Og så siger jeg har ikke med at sige. Hvad laver du? Siger du med damer, siger du med? Ej, jeg siger de der blondiner. Jeg siger blondiner. Og I ved det, for I har det på tv. TV her. Vi er rundt i byen, det er efter blondiner. Hvis den er fri, den er ikke Jeg godt. er på spor, vi skal... Er du god? Ja, tak skal du have. Ja, ondt. Jeg kommer hjem og... Det er røvkoldt herude. Du står sådan der, og så står der sådan en de laver den der hele tiden. Det er fandme irriterende. Der står sådan her. Det er koldt. Og man står og snakker. Hvad venter vi her på? Skal vi ikke gå? Skal vi ikke tage ned til Banegården alligevel, der er en fryser? Det er bedre end en fryser. Hallo, kom vi går rundt i byen og leder efter damer. Vil du hellere fryse her, eller tage ned til Banegården? Ja, jeg vil hellere gå rundt. Kom, Charles. Kom, vi går rundt. Ranit, kom. Hvad skal I der mig for? Og så vi går rundt. Var det sødt, det er 16 skulle være Og der? jeg har Snapchat, jeg har venner. Jeg beholdt lige med. Hvad kan du Hvad laver du dig? Hvad kan du bedst lide, Alban? Big Mac eller Big Mac? Det giver Det ved over jeg Vi er tykke. Kom, vi går rundt. Men de er bare gået dem der. Kom. Hils på mine venner! Troldmand, det er Det vil vist ikke at gå med dem. Charles! Han Den vidste ikke at gå med stege! dem. Granit! Han vidste ikke at gå med dem der. Hey! Og Alban Posten og Albosser. Og bøsser. Alban, giv mig den, men jeg kværker dig i røven. Den er lige stået op. Så vi går bare rundt. Trafikul. Fuck, drenge. Forstår det, at vi går lige ud. Jeg er lige glad, vi sætter det her tyve, men vi går rundt og laver harder, men hvad skal vi lave? Målevogn her. Jeg tror, I skal trykke på knappen først. Ja, punch mål. Skal jeg spørge, hvad er det måler? Tror du ikke, vi skal på den rute? Ja, der er ikke noget. Ja, shit, fuck er det her? Kugut. Smid, drenge. Smid, drenge. Og vi chiller her i byen, eller hvad mener du nu? Og prøv at se, tjek lige det der vest. Fy. Den er fucking dyr, men. Nej, vi skal ikke i butikken. Fuck. Tjekker vi her i butikken. Hej. Og caps derinde. Efter vi... Du så chill, eller hvad? Spil tilbage. Selvfølgelig, mand. Hvad? Jo.